Når vi skal reducere nogle bogstavsudtryk, så kommer vi tit ud for at skal bruge det, vi kalder de tre kvadratsætninger. Og dem vil jeg skrive op nu. Første kvadratsætning, jamen den siger, at hvis man har en sum af to tal eller bogstaver, og tager det i anden, det er jo det samme som a plus b, parentes gange a plus b, jamen så gælder der, at det her det giver det første led i anden, det vil sige det a i anden, plus det næste led i anden, og så siger vi plus det dobbelte produkt, og et produkt det er noget med gange, og når det er dobbelt, så er det to gange. Så det vi gør, det er, at vi ganger to med de her led, der står herinde. Så det er altså 2 gange a gange b, og det er 2ab. Det kalder vi første kvadratsætning. Anden kvadratsætning. Jamen, den er stort set magen til. Det eneste, der er forskel, det er, at i stedet for, at der står plus mellem de to led, så har vi minus. Så her står der a minus b i anden. Og igen, så har vi, at det er det første led i anden, plus det andet led i anden. Men nu er det minus det dobbelte produkt. Så det bliver altså minus 2ab. Man kunne måske være lidt forbavset over, at det giver plus b i anden. Men det er jo fordi, at vi kommer til at gange minus b gange minus b. Og derfor bliver det til plus. Du kan selv prøve at regne de her ud i hånden, og så kan du se, at du kommer frem til dem her, til de her løsninger her. Så har vi endelig den tredje kvadratsætning. Og det er den, som vi også kalder to tals sum gange to tals differens. Og lad os se, to tals sum, det kunne være a plus b. Sum, det er jo noget, vi lægger sammen. Og så gange to tals differens. Ja, de samme to tals er differens. Og differens, det er noget, vi trækker fra hinanden. Jamen, det giver det første led i anden. Det vil sige, det er a minus det andet led i anden. Og ikke mere. Igen kunne man regne det her ud altså ved at sige a gange a og a gange minus b og b gange a og b gange minus b, og så vil man se, at man kommer frem til det her. Jeg vil nu vise nogle eksempler på, hvordan vi kan bruge de her kvadratsætninger. Det kunne være, at vi fik et stykke, som hed b plus 2c i anden. Nu står der jo ikke a og b her inde i, som led inde i parentesen. Men det gør ikke noget, fordi vi skal bare bruge de regler, der står heroppe. Og vi kan jo se, at det her svarer jo til første kvadratsætning. Og løsningen på den, det er jo det første led i anden plus anden led i anden plus det dobbelte produkt. Så lad os prøve at regne det her ud. Jamen det første led i anden, det hedder jo b i anden. Så er det plus det næste led i anden. 2c i anden, jamen det er både totallet, der skal i anden, og c, der skal i anden. 2 i anden, det er 4. Og c, det er jo så c i anden. Og så er der endelig det dobbelte produkt. Det vil sige, at vi skal sige 2 gange b gange 2c. Og 2 gange b gange 2c, jamen 2 gange 2, det er 4. Og så bc. Altså vi ganger tallene med hinanden og bogstaverne. Lad os prøve at tage en, hvor vi bruger anden kvadratsætning. C minus, ja, 2c minus 3b i anden. Og da der er minus mellem de to led, jamen så er det anden kvadratsætning, vi skal bruge. Og igen, der er det første led i anden, og 2c i anden, jamen det er 2 gange 2, det er jo 4, og c gange c, det er c i anden. Det næste led i anden skal vi også have med, plus. Og det vil sige, at det er plus 3b, og så skal vi tage 3b i anden. 3 gange 3, det er 9. Og b i anden. Og så endelig det dobbelte produkt, som vi skal trække fra. Og det vil sige, at det er 2 gange 2c gange 3b.
Og vi ganger først tallene med hinanden, altså 2 gange 2 gange 3. 2 gange 2 bliver 4, gange 3 det er 12. Og så b gange c, så det er 12bc. Det var et eksempel på anden kvadratsætning. Så skal vi have tredje kvadratsætning. Det kunne være 4c plus 2a og 4c minus 2a. Og vi lægger mærke til, at det er to tals sum gange de to samme tals differens. Jamen det giver jo det første led i anden minus det andet led i anden. Og det første led, det er jo 4c. Og tager vi det i anden, jamen 4 gange 4, det er 16. Og det bliver 16c i anden minus det andet led i anden, og det er jo 2a. Og 2 gange 2, det er 4. Og a i anden. Så den måde kan vi bruge de tre kvadratsætninger på, i stedet for at skulle til at gange, skrive parenteser, to parenteser ud med hinanden og gange ind i ledene, så er det her meget nemmere at gøre det på den her måde.